Altså, hvis det var sådan, at jeg ikke var dårlig gående, som jeg var, så ville jeg danse en gang imellem. For jeg synes, det er lige nøjagtigt, som det skal være. Jeg tænker, vi når aldrig land. Det er tåget, det er tåget. Et generationsskifte er en ting, som er meget, skal vi sige, fremme, når man er vant til at passe en virksomhed i dens daglige drift, og så pludselig skal til at forholde sig til, at andre kommer ind og får både et indsigt i virksomheden, men bestemt også i den måde, man har drevet den på. Så nu har jeg jo bejlet i længere tid til Arne og har været her på fabrikken og i det her rum. I næsten 2 år, men ved årsskiftet, der begyndte jeg at få min daglige gang og har overtaget ansvaret for virksomheden. En dag fortalte Rene mig, at hun har sagt sit job op, fordi hun skal være klar, når vi er klar til at indlede et samarbejde. Jamen, så var jeg jo naturligvis helt på det rene med, det her, det er alvor. Det nemme ved at tage det videre, det er, at det er verdens bedste produkt. Så der er ikke meget, vi skal ind og røre ved i forhold til produktet. Det er mere indpakningen og fortællingen af det. Altså alt, hvad der ligger i salg og marketing, branding, disciplinen. Og så selvfølgelig det at få det ind i vores tidsalder. Da jeg første gang mødte Rina Hansen, så var det på en sådan måde, at der var for det første en rigtig god kemi lige fra første øjeblik. Det var således, at der var mange forskellige tilgange for mennesker, som har været interesseret i virksomheden. Men det, som meget hurtigt sluttede samtalerne, det var, hvis jeg havde en fornemmelse af, at det var kun virksomheden og dens navn. Det var ikke det, virksomheden den stod for. Der tror jeg, at vi har mulighed for at nu få det op på niveau med Georg Jensen og Royal Copenhagen og de danske firmaer, som har den her fantastiske smukke, rige arv, som er funderet i godt håndværk. For jeg har vel gået til opgaven med et sådan udgangspunkt, at det var nok noget, der var god tid til. Og det var der også i begyndelsen, vel sagtens. Men det er jo ikke en luksus, man kan tillade sig at blive ved med at have. Min største udfordring er, det er nok min utålmodighed. Jeg lavede sådan en fin plan for mig selv om, at jamen, det første år, der skulle jeg bare lære fra Arne. Der skulle jeg observere og være og få det ind under huden. Problemet er bare, når du så er i det, så vil du også have hænderne i det. Og så spænder det om sig. Så det er det der med at begrænse sig. Og for mig at være okay med, at det er en rejse. Fordi jeg har et billede af, hvor vi skal være, men vi er et helt andet sted. En af de største udfordringer for mig, eller altså omvæltninger, det har været, at jeg har altid haft store teams, som der har hjulpet med at sætte ting i søen. Bare det at skulle udarbejde et handskemålebånd og finde den her farve, det har taget mig 3 uger, hvor normalt at det ville tage et par dage sammen med mit team. Det, der er det helt smukke ved Randers Handsker, er, at den har den her helt fantastiske historie. Så det, jeg ser som min første opgave, det er at få historien fortalt, få den dokumenteret, få sådan kom helt ind til kernen af, hvad Randers Handsker står for. Den virksomhed, som nu er givet videre til næste generation, er en virksomhed, som indeholder en mere end 200-årig historie. Og den er jeg helt sikker på, at den vil stadigvæk kunne spores i virksomheden. Men samtidig vil det også være en virksomhed, som vil vise, at den følger med tiden.